Jeg er faktisk ret ligeglad med, hvad andre folk tænker om mig, og hvad andre folk tænker om mit arbejde, så længe jeg selv føler, at jeg kan stå bag det. De mennesker, som jeg finder allermest inspirerende, er de mennesker, som får mig til ligesom at springe ud af min skal. Altså for eksempel sådan en som Liam Gallagher fra Oasis. Han er sikkert et værd pikhoved, men han har også den der med, her kommer jeg. I kan ikke ignorere mig. Jeg er fucking god til det her. Jeg er en rock'n'roll star. Der er aldrig en lille, man kan bruge sådan noget her til. Ej, det skal jeg totalt med hjem, det her. Jeg laver jo ikke smukt design. Det har jeg aldrig gjort. Jeg laver stærkt design. Det er min, så jeg tager den op. Karakterspænd. Den måde, vi er anderledes på. Den måde, vi adskiller os fra hinanden. Knuderne. Det er det, der er det spændende. Og nu har vi det. Det er min yndlings. Jeg elsker den. Alt, hvad jeg nogensinde har lavet, som var rigtig, rigtig, rigtig godt, er udsprunget af usikkerhed og angst. Så hvis du ligesom mig har prøvet, at der var nogen, der ligesom gik imod dig eller gav dig modgang, så vil jeg gerne hjælpe dig med, hvordan du kan vende det til en styrke og i stedet for bruge det som en aktiv motor til at komme derhen, hvor du gerne vil.